Hvorfor valgte I at sende jeres søn på efterskole? Jamen, skal jeg altså den Margrethe? Ja. Altså, den store grund til, at vi sendte vores søn på efterskole, altså Martin, det var fordi, jeg synes, han var luddoven og en værd hængerøv derhjemme. Han sad derhjemme og åd chips og spillede computerspil derinde. Du har valgt at starte at gå på efterskole. Hvorfor er det? Fordi at jeg har hørt, at der er et socialt forhold eller sammenhold, og der er masser af fællesskab. Og da jeg ikke har særlig mange venner derhjemme, så ville det være dejligt at prøve at se, om man kunne få nogen. Ja. Og så skal det også være sådan, at man ligesom kan holde styr på, hvad man laver og sådan noget. Så er det dejligt at komme op tidligt og sådan noget. Ja, men alligevel, ja, nej, jeg bare, jamen det i stedet, ja, så det er efterskole. Hvorfor valgte du at komme på efterskole? Altså, det er jo ligesom ikke noget, jeg selv valgte, vel? Altså, det er jo sådan med mine fucking forældre, ikke? De sagde ligesom, du skal gå på efterskole. Og jeg tænkte, det er sgu ikke noget, jeg vil. De mente, jeg havde lidt for mange problemer, og det er ligesom også det, man bruger efterskole til nu om dagen, ikke? Altså, jeg synes, det er fucking irriterende, mand, men altså, jeg må jo så gøre det. Og det synes, det er altså fucking irriterende ved efterskole, hvor det er, at du skal stå fucking tidligt op, man før hønen den gal op, før fanden får sko på. Og fanden, han kan fandme til lang tid, at man sko på, for det er jo hestesko. Og man tror, det er rigtige sko, for han ligner et menneske. Den fucking satan. Hvordan er jeres søn så blevet, efter at have været på efterskole et stykke tid nu? Ja, den tror jeg godt, Grete kan svare på. Jamen, han blev en helt anden. Ja, det er han nemlig. Han er nu en helt anden, ikke godt, Grete? Ja. Grete, sig noget mere. Jeg vil sige, nej, det er sgu nok ikke en god idé alligevel. Hvad vil du sige, Grete, for helvede? Ikke noget gært. Nej, det er godt. Nej, undskyld gært. Ja, for helvede, Grete. Jeg synes, han er blevet meget mere sådan solidarisk, og han er begyndt at lave morgenmad til os på sengen, og ja. Man synge sange. Er det for noget? Det er jo ikke sådan noget rap eller noget sådan noget 50 fucking cent. Nej, det er sådan noget i den stiger solen op, og det gider jeg fandme ikke. Var det det? Ja, det synes jeg, det var. Godt. Så skal jeg finde ud af at have noget kaffe. Jeg skal have en kop med, Kias. Løb røven, Gerte! Jeg tror, vi stopper herfra. Ja, mand. Fandme pis. Det er sådan rødt. Ja. Ja. Pas, Anders, passer det her mig? Nej. Hej. Ja, er du ved at være klar? Kom så, Mark. Kom så. Det er tæt på nu. Tæt på. Nej. Ja, jeg er klar. Så skal han knippes. D-O-B-B. Ja, vi laver jo ikke kun teater. Det er også ved at lave Patrick Dansk. Hold din kæft, mand! Jeg har kraftigt med dig også, mand!
Dobbelt T.